min fødselsdag, det er i dag, den dag jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig. Simon Aargaard, der går nogle vanvittige rygter om, at der sker noget vildt under gymnasiet den 9. oktober. Nogle siger Medina-koncert, nogle siger fødselsdagsfest. Mig og Thijs er på jagt for at finde ud af, hvad det er. Kom. Simon, vi skal lige dig. Nej. Okay. Ja, den er god nok, Simon. Nå, okay, vent lige 2 minutter lige af med alt det her. Men vi skal bare lige høre, har du nogle planer den 9. oktober? Den 9. oktober, ja, der er der i hvert fald noget med familie, der kommer sammen lige omkring det tidspunkt, ja. Ej, det er det, der vil huske lov over det, vil jeg hellere sige. Der vil jeg huske lov over det. En skarp fødselsdag, der skal vendes. Ja? Ja. Ja, det er rigtigt nok. Ja, hvad skal hvor er der fødselsdag henne? Og det er bare noget familie, han også. Ja, hvad er det? Nej, men jeg synes, du skal tage at komme til fødselsdagsfesten her, var det ikke? Ja, men det kommer jeg da til. Bare roligt. Ja. Skal du så ikke ind i 2D også? Jo, det skal vi også. Hvad står menuen på? Er det stegt lever? Stegt lever med M&M's. Og hvad står menuen på helt ærligt? Den er jo gået fra kantinen. Jeg vil glæde mig. Ja. Yes. Okay, nu går vi ned til kantinedamer. Her står vi som en gymnasisk kok. Jeg har fået den ære, at jeg får lov til at lave jeres mad til fødselsdagsfest. Det kommer til at bestå af en dejlig oksefilet med en hjemmelavet kartoffelsalat og en lækker grøntsalat dertil. Dessert, der får I lækker hjemmelavet is fra dit bro. Det kommer jeg simpelthen til at stå for. Kan du gå fat i Gavl? Gavl, hvad skal du den 9. oktober? Jamen, jeg skal til 2 dages fødselsdagsfest. Det bliver fucking fedt. For kæft, hvor bliver det vildt. Alle de kendte kommer. Der kommer Medina og Guld-Dennis og... Jeg synes, du skulle tage at sige til alle, der bare skulle komme. Ja, det synes jeg også. Ole, ja. må lige forstyrre dig? Nej, det er religion, og det er vigtigt. Det går ikke. Nej, ud. Ole, det her det er også, Ole, det er også meget. Jamen, hvad er mere vigtigt end herren? Anlægs fødselsdagsfest. Har I snakket med herren? Det er herren. Hvad siger du til det? Anlægs fødselsdagsfest. Kommer han selv? Herregud, så kommer jeg også. Ja, når herren er der, så vil jeg også være der. Det vil han jo bare sige. Hvor er Ole Jørgen? Jeg glæder mig. Jeg står her med Thomas Helmi. Jeg skal til min fødselsdagsfest på gymnasiet. Men jeg tænker helt sikkert, at det er klassens bare. Jeg styrer på det hele, og det ser jeg god ring. Skal vi snakke med Søren? Ja, men skal du 9. oktober? Jeg skal have en ren skjorte på. Og så skal jeg til fødselsdagsfest inden ved 2D. Så det bliver fedt. Det er overbevist om. Det er jeg ret sikker på, ja. 2D, det må det være. Det er fordi, at når de holder fødselsdagsfest, så er det bare... Der er fest. Hej DC. Undermis. Hvad så? Hvad så? Hvad er det for en hat, du har? Er det en festhat? Ja, det er det faktisk. Hvad er DC? Ja. Hvad skal du den 9. oktober? Jeg skal sgu da til fest. Jeg skal til fest til gymnasiet. Der er fødselsdagsfest. Hvorfor skal du i 2D for? Det er fordi, det er det fucking vildeste, mand. Der er en tradition for 0 gymnasiet, hvor man så de altid holder den sygeste fest. Det kan jeg skrive under på. Jeg har selv været med til at holde en af dem. Så, jamen, det er Flovs fødselsdag. Det skal have det fucking sjovt, mand. Hvad regner du med, Simon? Selvfølgelig skal jeg sgu have det sjovt. Det er ikke nok det. Hvad så? Jeg skal også til at kende nu. Ja, okay. Jeg skal også til at have mig en spiller. Men DC, vi ses. Det gør vi, Simon. Vi ses den 9. Ja, jeg glæder mig til at se det, DC. Hej. Hej. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er i dag, den dag jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag, som nu den i dag, det skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for, og ja, den er sikker, hvad med dig? Pakker mit flag og sang i bordet. Ikke et ord om slæb og slid.